Hej folkens. Bilforsamling her. Jeg spiller lidt mere guitar med mine fætter. Og vi skal lige køre op til... Vi kører op på toppen af Mount Chiliad. Hvad fanden den hedder? Sæt den på 1. Afsæt den. Hvad? Kører på 1. Jeg kører på waypoint der. Ja. Nej, jeg mener skærmen foran. Jeg kører på skærmen i første person eller hvad? Ja. Nej, det gør jeg ikke. Skal jeg gøre det? Ja. Ligesom sidst. Ja. Ligesom sidst, jeg gjorde det ikke sidst. Jeg gjorde det heller ikke. Nej, ikke op ad bjerget gjorde jeg ikke. Så skal du ikke gøre det. Fuck. Du ødelægger min bil. No shit. Den skal være smuk. Du ødelægger carbiker lidt. Bare roligt, der sker ikke... Der... Ja, folkens, vi har problemer. Woohoo! Ej, du ødelægger den. Nej! Den er skabt til det her. Nå. Der kan du måske se på dens gode offroad hjul, du har købt. Det er selv offroad hjul, dollartegn, guld. Det er så meget offroad. Ja, ja. Oh shit. Fuck, der er et eller andet galt med mit lågpind. Og så skal jeg ned her, og så går det ellers op ad lige om lidt. Og først lukker du radioen, vi skulle have lidt. Nej, fuck, nej! Hvad laver du? Du ødelægger den totalt. Jeg aner ikke, hvad fanden du snakker om med ødelæggeren. Kom så! Fucking... Hov, der er en der. Der er nogle venner her. Der. Det er ikke mig. Oh shit! Den er så meget skarp til sådan noget offroad noget her. Vi skulle nok have valgt en anden bil. Jeg er bange for... Hvad fanden? Jeg er bange for den her lige pludselig vælter ud over kanten. Så kan jeg stille og roligt. Ja, det er derfor jeg sagde, at vi skulle have valgt en anden bil. Du synes, det var en god idé at køre den? Ja, det troede jeg det vel. Nu glider vi nedad, fordi den ikke er stærk nok i motoren. Har du oplevet den med turbo? Det tror jeg. Det tror du? Jeg kan ikke huske det. Bare for helvede, bare! Den gider ikke at bakke, den kan ikke klare det! Du kan dreje op der, dreje op! Jeg prøver for fanden. Den kan ikke klare det, mand. Dens motor er for lille, og hjulene er for dårlige. Fuck! Den kan ikke... Den kan ikke klare det! Den kom op før. Sådan der. Det er selv. Du har bare kørt godt. Var det ikke helt, vi faldt ned lige før? Jo, kør. Jeg kører. Vi klarer den. Stop! Faldskærm. Fuck! Nej! Hold det nej. Ja, det her! Den kan ikke... Den kan ikke klare det! Den kan ikke klare det! Kan du ikke? Det er jo, den kan. Det var kraftigt tæt på at være fuld æde fremad, mand. Og kraftedeme tæt på, den ikke klarer det, mand. Vi skal nok have startet optagelsen, da vi var oppe på bjerget, måske. Det kan godt være, at folkene begynder at kede sig. Hvad fanden var det? Det lød som om, du sprang en bil i luften op. Wow. Du kastede den foran! Den her ramt også og sprunget os i luften, den der, ikke?
Er der ikke små fyrværkeri? Jeg tænker, det er okay. Du fik mig til at køre ud over næsten. Er vi langt fra, Jim? Nej, nu kommer det svære stik. Nå ja, fuck. Jeg kan se huset. Det gør jeg også. Det var godt, det ender med, at vi lige pludselig bliver sprunget i luften, ikke? Det gør det ikke. Nej. Hvad fanden er det der, du kaster? Nej. Tårgas! Ja. Så vi kan finde vej tilbage eller sådan noget, eller vi kan få hjælp, når vi falder nedad. Nu går vi bare til det allerstejligste stykke af det. Hvad fanden? Oversats. Jeg ved ikke om folk, jeg ved ikke om nogensinde har lagt mærke til, når de kører opad her, og hvis de har politiet efter, at politiet også kører opad. Uden nogen problem næsten, kører de bare opad. Nu er vi 2 stand. Hvad står der på skiltet? Trailer den vej. Tror jeg. Trailer. Nej, du skal ikke den vej, du skal ikke den vej. Kør væk fra politiet. Det gør det også. Jeg skal ikke miste min bil. Og så var mig, at fik politiet efter os, men... Der tager vi bare den hurtige flugtvej. Nej, du skal jo lige huske. Oh shit, de kommer nu. Fuck det her. Go home. Ah! Oh shit. Oh. Woohoo! Oh. Det er sjovt. Hvad? Men var det ikke sjovt med den anden? Det var sjovt. Det var syre med den anden. Jeg troede lige, den ville springe i luften. Oh shit. Prøv lige at se, hvordan vi kører skide flot ned ad bjerget. Så er der sten. Prøv at se, hvor sygt den er til at offroad og køre over alt muligt lort. Ja. Vi har ingen problemer. No problems her. Og vores bagage står stadig. I er på ferie! Det er sådan en hasteferie vi er på, hvor man har bagagen med, og så skal man bare rundt og kigge på alle mulige turistmål. Ja. Du kører galt! No shit. Woo! Woo! Oh fuck. Du ødelægger min bil! Så! Toget kommer og kører da! Jeg har et tog, vi skal nå. Ved du, hvordan man når toget? Sådan der, Jim, vi har nået toget. Bare, Mathias, bare. Det kører lige ind i det andet tog. Det andet tog. Hvordan kan det køre gennem det andet tog? Hos mig er der kun et tog. Hos mig var der et. Woo! Så der, Jim, vi har nået vores tog. Her skal vi af. Skal bare lige vente på, at toget passerer. Hvad fanden er så... Jeg sagde det jo! Jeg sagde jo, du ville komme til at springe os fucking i luften, de fjols. Altså... Nå, folkens. Jeg tror også, det er på tide. Mathias. At jeg siger farvel. Så giv mig jeres hånd. Der sender jeg lige et skud til alle. Hey, 3000. Tak. Nå, folkens. Er der noget du vil sige, Jim? Ja. Vi ses.